Er du klar? Klar, ice. Så. Hun spiser med gaffel. Kom så. Ja, det var godt. Prøv igen. Der er ikke mere på den lige nu. Hvor skal den? Nu kommer Frida også. Ej, hvor sød. Fjers. Nå, er det dygtigt. Ups. To på en gang. Se, hvor dygtig han er. Haps. Det er det, jeg synes, at hun spiser med gaffel. Ew, der er godt nok meget ketchup på der. Så bare Har Sabrina nogen her? Har du ikke fået den af? Nu med remoulade. Så, masser af remoulade, Kjøs. Nej. Tror jeg ikke, din mor bliver glad for. Så! Nu er der altså ikke flere.